Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast om professionel wrestling. Og inden vi går i gang med det, som den her episode kommer til at handle om, vi skal til den arabiske nat. Vi skal ud i den arabiske nat. Vi skal snakke om King and Queen of the Ring i Saudi-Arabien. Men så vil vi godt sende en lille hilsen ud til vores samarbejdsvenner i Norge. I form af Bjørn er bedst, vil vi sige, blot sige til jer, rigtig, rigtig godt gået. Det er aldrig en skam at blive nummer to. Ja, som jeg plejer at sige, det er aldrig en skam at tale til nogen, der er bedre end en selv. Jeg har så aldrig prøvet det endnu, men det har Norge tydeligvis allerede to gange. Ja, Kim, jeg synes faktisk, Kim, det lige før det der, det er noget, jeg får næsten tårer i øjnene, så smukt er det sagt. Jamen, er det ikke rigtigt? Men nu skal vi jo ikke hænge os i detaljer, vi skal jo komme med vores skarpe analyse af King and Queen of the Ring. Men Kim, vi kan jo lige fortælle vores lyttere, at jeg har jeres vært i dag, Nikolaj Wachtmann, og ved min side har jeg ingen ringer end Danmarks hårdeste, sejeste og, som du egentlig har taget lidt til dig nu, Kim, smukkeste wrestler. Jamen, det er jo dig, der kalder mig det. Jeg plejer at sige, et kælenavn, øgenavn, det får man jo kun ved, at det er andre, der kalder dig. Det må du jo synes, jo alt det, du har lyst til. Jeg synes, jeg har dyrket det ekstremt meget, Kim, og jeg forsøger ligesom at sådan give dig et nyt image også. Ja, jeg ved ikke lige helt, hvor godt det lykkes, men ja. Nej, jeg synes også, man kan se, at du begynder at gøre lidt mere ud af dig selv, Kim. Jeg tror, det smitter ubevidst af. Jeg er sikker på, at der er noget der. Men Kim, nu skal jeg jo ikke rose dig. Folk tror jo, der er noget galt med mig, hvis jeg bliver vindet af den sti. Så jeg synes egentlig, vi skal, inden vi kaster os over showet, så synes jeg lige, vi skal snakke om siden sidst i dansk wrestling, jo, som bliver et fast punkt her i podcasten. Og Kim, vi havde jo et show her i Viborg i weekenden, hvor Body Slam var oppe i noget, der hedder Illuminati, hvor de fortsat, den nye fraktion i Body Slam, fortsat deres terror i ringen i form af kollaps, som er virkelig ved at sætte deres aftryk i Body Slam. Det bliver rigtig, rigtig spændende at følge, hvad den storyline går ud på. Der er i hvert fald nogen her, der er i gang med at skabe en helt ny fortælling i Body Slam. Så det var, så ud til, at det var et super fedt show, og der er ingen tvivl om, at et lille shout-out ud til Mads, som jo er deres ring announcer, når Madsen ikke kan være det. Han er i hvert fald var også svært begejstret for det. Men Kim, nu har jeg snakket rigtig meget, og du har nærmest ikke fået et ord indført. Du er jo også på en lille rejse her i weekenden. Kan du ikke fortælle vores lytter lidt om det? Jo, men altså, mig og så Sutherland Steel, vi var jo et smut i Finland, men så i fredags, der var vi jo så også på det TV-program, der hedder Versus på Danmarks Radio, så, ja. Så vi havde jo en ret travl weekend, så man kan jo sige, dansk wrestling har jo nok blevet set af 750.000 mennesker et eller andet sted her i weekenden, ikke, med de serier, der er på det program. Ja. Så det er jo da altid en god reklame. Jeg har kun hørt, jeg har ikke selv noget at se det endnu desværre, men det er da altid en god reklame, når folk skriver til en, de synes, det var fedt. Men Kim, kan du ikke lige prøve lige at fortælle vores lytter lidt om, hvordan var det at være med i det tv-show? Jamen, altså, det er jo altid en, synes jeg, lidt sjov oplevelse at være med til sådan nogle tv-programmer, fordi altså, nogle gange, det tager bare længere tid, end man lige regner med. Altså, det her tv-program, det er 2 år show. Jeg ved ikke engang, hvor meget der bliver vist, men vi har tips, der bliver 10 minutter vist, eller, ja, det ved jeg ikke engang. Men, ja, nej, men altså igen, der var vi jo over i København i 6 timer for at lave det, ikke? Så det er jo lang tid, men altså, sådan er det jo også igen, tog vi til Finland og wrestle, ikke? Altså, jeg kørte, hvad var det, 2200 kilometer og fløj 4 gange for at wrestle i 13 minutter, ikke? Jo, men hvad gør man ikke for wrestling, Kim? Jamen, det er det jo. Altså, når man kan lide noget, så gør man det jo gerne, ikke? Så. Jo. Jamen, jeg forstår dig godt, Kim, men kan du ikke lige kort fortælle vores lyttere lidt om jeres kamp, dog? Hvem var I oppe imod? Ja, det. Vi har allerede glemt deres navn, men 2 finner. Okay. Jeg vil også sige nogle gange, når man skal forsøge at udtale de navne, så skal man nok have fået sit vodka eller 2 for at kunne ramme det, ja, bare sådan altså, nogenlunde. Jeg ved i hvert fald, den ene hed noget med, ikke Helene, men Helen eller sådan et eller andet, for det mindte mig, der er min ene datters navn, så det kan jeg lige umiddelbart lige huske. Men altså, jeg må indrømme, jeg kendte dem overhovedet ikke, altså det kan jeg lige så godt bare være ærlig at sige, jeg havde set dem, tror jeg, på et billede eller sådan et plakatbillede før, men ja. Altså, jeg endte lidt om dem. Okay. Men vældig søde og flinke, og
Ja, der gik lige et fuck op i slutningen, men altså, det var da heldigvis en af findernes skyld, ikke så meget vores. Så, men ellers kørte det fint, synes jeg. Og jeg tror faktisk, det kommer på, det blev i hvert fald optaget til det, der hedder Fight TV. Men, okay, spændende. Ja, men jeg kender ikke lige så meget til Fight. Ja, det eneste, jeg har set på Fight TV, det er faktisk dig, der har en gang, det første er i W pay-per-view, du fik mig til at købe dyredomme derfra. Ja, Kim, jeg ved godt, at jeg har givet dig ar på sjælen for evigt. Ja, det efter gør jeg aldrig gang. Mere. Det gør jeg aldrig. Nej, jeg glemmer ikke. Jeg kan godt huske, det var, at du var ikke en glad mand på det tidspunkt. Nej, det er penge, jeg gerne vil have tilbage igen, faktisk. Ja, Kim. Men nu gik det jo, nu fik du fik lige plus, fordi det var jo faktisk dig, der var lidt skyldig, vi vandt over nordmanden. Det var jo faktisk, fordi vi kiggede med din prediction med semifinalerne og finalerne, fordi jeg havde ikke sagt det samme som dig der, så jeg vil godt lige give dig lidt af æren også, trods alt. Jamen, jeg er en beskeden mand. For mig handler det om, at vi bare slår dem, og vi slår dem stort. Jamen, så er jeg også glad. Så længe vi, ja, det gør vi. Det gider jeg ikke engang at diskutere mere. Spørgsmålet er om, med hvor meget. Jeg er faktisk svært ved at se, hvad vi skal gøre for, at de kan vinde. Fordi jeg synes, det er, som vi gav dem alle de muligheder, vi kunne, men ja, det lykkedes jo ikke for dem den her gang. Men Kim, du kan bare ikke holde storhed nede. Nogle ting kan du bare ikke trykke under. Nej. Men Kim, nu har vi rost os selv nok for vores eventlige evner til at predicte wrestling shows. Nu skal vi også give både vores seere og lyttere en skarp analyse af King and Queen of the Ring. Og vi havde jo 5 kampe på kortet. De begyndte, Kim. Hvad tror du egentlig årsagen til er, at de begyndte at korte ned på antal af kampe og komprimere showet lidt mere? Jeg tror, det er, fordi der er mange, der måske har det, ligesom jeg har det. Altså, jeg synes jo, det er genialt, at de korter lidt så meget ned, og det kan holdes på under 3 timer som regel. Det passer min koncentrationsevne ganske udmærket. Altså, jeg synes lige snart, det bliver over 3 timer, så... Ja, men jeg vil nu også godt kunne forstå lidt, hvis det er, at du kunne falde i søvn til det her show. Men jeg tror også, det må handle noget om, som du selv siger, det er simpelthen for at kunne holde publikum hele vejen. For det er som om, de har fundet ud af, at det der 3-timers show, det passer rigtig godt til deres seere. Jamen nu skal det jo heller ikke... I gamle dage, der var det jo pay-per-view, og det er jo ikke rigtig det, man gør så meget i længere, vel? Altså, der skulle du ligesom også sælge, at folk betaler. Ja, jeg ved ikke engang, hvor meget de betaler, men lad os sige $50 for at kunne se et pay-per-view, ikke? Jamen så lyder det jo bedre, at det er 4 timers, end det er 3 timers, ikke? Men altså her, der er det jo mange af dem, ser det jo i USA, ser det jo på Peacock, og mange har jo fået WWE-netværk her i Europa, så altså, det koster jo ikke ret meget at se et af de her supershows, WWE leverer. Og så tror jeg, at de har tænkt, jamen altså, det skal også bare, så skal kvaliteten af kampene, eller hvad skal man sige, det skal ikke være sådan, at folk sidder og siger, jamen det var kun en 6-minutters kamp, eller du ved et eller andet. De får ligesom, tror jeg, den tid, de egentlig har lyst til, altså selvfølgelig nok ikke lige alt nøjagtigt den tid, de har lyst til, men altså, de får tid nok til, at de burde kunne lave en god story i kampen, og få kampen til at køre. Det giver jo god mening, at der ligger nogle ting, men nu er vi sådan i gang med at diskutere det der, snakke om det der med, hvad er årsagen til det. Tror du også, det kan have noget at gøre med, at de er ved at gøre sig klar til Netflix? Altså ved at tilpasse produktet lidt mere, den bredere? Fordi det kræver jo noget, hvis du som ny skal se et Premier Live event, og skulle holde dig fikseret på noget, der er helt nyt i 3 timer. Altså, jeg tror ikke, men jo, der er der måske nogen, der starter med at se Premier Live event som det første, men altså, Netflix, det bliver vel mest, altså det Raw, de kommer til at køre, ikke? Men det er jo selvfølgelig også 3 timer, altså lige meget hvad. Jeg synes, for eksempel deres tv-programmer, altså det var bedre, at de var en time. Altså, du får ikke mig til at sidde og se 3 timer Raw, om det så er The Rock, Roman, Cody, Stone Cold, Steve, altså jeg ser ikke 3 timers Raw, det kan jeg lige så godt bare blankt erkende, det orker jeg simpelthen ikke. Men Kim, det er jo meget sjovt, hvis du ser det på YouTube, hvor de viser det døgn efter, det er blevet frigivet i USA, så er det jo kun nede på 1 time og 20 minutter. Ja, lige præcis. Så når de komprimerer det og klipper det til, uden at der går noget tabt, så har du faktisk kun 1 time og 20 minutter reelt set, der ikke 3 timer. Som men jeg ved ikke, hvordan de kommer til at køre det på Netflix. Der er jo ikke reklamer. Er der det? Nej. Altså, det går ikke ud fra i hvert fald. Altså, jeg går ikke ud fra, at det bliver 3 timer langt. På Netflix, så skal de have med til at finde på nogle ting i hvert fald. Men Kim, man kunne godt forestille sig, at det, der er ved at ske jo, det er jo, at de to enheder smelter mere og mere sammen i form af UFC og WWE. Fordi det seneste tiltag er jo, deres live events er
gået sammen, altså deres to enheder, der ligger hver for sig, er jo slået sammen nu. Så det vil da også være dumt andet et eller andet sted, men også samtidig så jeg også, der var reklame, så jeg i hvert fald en reklame for UFC her på WWE Show, og jeg ved, at NXT har de haft, eller var det også i den her weekend, hvor de havde et show, deres UFC's træningslokale, eller Battleground. Ja, lige præcis. Ikke? Altså, så det er jo klart, de udnytter alt det, de kan jo. Uden tvivl. Og igen, UFC kunne jo godt lære lidt, synes jeg jo, af WWE med setup'et til, fordi det er lidt kedeligt til et UFC-show. Der er sgu ikke så meget lys og prang og sådan noget. Der kunne de godt gøre lidt mere ud af det. Ja, de mangler lidt lir, som man siger. Ja, jeg synes tit, når du ser de der kæmper gå ind til ringen, de går bare ned ad en gang, ikke? Så der kunne de godt lave den med lidt lys og lidt, synes jeg jo i hvert fald. Men altså, det er jo små ting, og igen, jamen det er jo som det kan godt være MMA-fans er lidt ligeglade med sådan noget. Men jeg synes jo bare, hvis man har materiale og økonomien til det, så kan man lige så godt gøre lidt ud af det også. Der er i hvert fald uden tvivl rum til forbedring på det punkt, synes jeg. Uden tvivl. Ja, og der synes jeg i hvert fald, at WWE viser jo klart, at de er bedre end alle andre på det punkt. Og det gælder også boksning. Altså, det er jo stort set lige meget, hvad fanden du laver. Så der er altså ikke nogen, der leverer det setup, WWE gør til noget som helst, synes jeg faktisk. På ingen måde, Kim. På ingen måde. Du har fuldstændig ret. Det er jo nok det, der kommer til at ske, at vi ser flere og flere reklamer i en WWE-ring, som de har begyndt på med Prime. Det er jo nok derfor, de begynder at lave de reklamer også, hvis du ser, Prime står altid uden for ringen. Logan Paul er eminent til at lave product placement, selvom han også reklamerer for det. Så jeg tror bare, vi ser mere væk, fordi at reklameindtægterne måske ikke er så store mere, eller de er ikke mulige på grund af aftalen med Netflix, så må de finde ud af at få placeret reklame på anden vis. Ja, jeg tror, der vil I få meget mere ud af det, jeg selv at have sponsorerne i stedet for at lade tv-reklamerne være. Der får de jo kun en meget lille del ud af det, ikke? Altså, det er jo klart, tv-stationerne betaler jo WWE efter, hvad de også skal sælge af sponsorer, så man kan selvfølgelig sige, at det hænger sammen på et eller andet punkt, ikke? Men WWE får jo ikke flere sponsorpenge, fordi der er Coca-Cola og lad os sige en masse store ting, der er sponsoret med deres kampe på SmackDown eller Raw, vel? Altså, det er jo tv-telskaben, der tager alle de penge, men det er jo klart, når du så skal betale WWE for de der årlige tv-shows, jamen så du betaler dem selvfølgelig mere, nogle bedre, nogle større reklamepenge, de kan hive hjem, jo, det er klart. Ja, det er der ikke nogen tvivl om. Det er i hvert fald en spændende udvikling, det går i retning af, og vi må bare følge med jo og se, hvad der sker. Det kan jo være, at det netop giver mening at tage den snak omkring, hvordan wrestling har udviklet sig, når det er begyndt på Netflix, fordi så tror jeg, at vi får en bedre indikation af, hvad er det, vi kigger ind i fremtiden. Ja, om det overhovedet kan lade sig gøre og køre, om det bliver større, bedre, mindre, eller hvad fanden der skal. Altså, det er der jo ikke rigtig nogen, der ved jo. Altså, alle går bare ud fra, at det bliver større. Men, altså, jeg ved det da ikke. Altså, jeg synes da, jeg ville have svært ved at sige nej til sådan store sponsor-tv, eller tv-aftaler, som der lige har hævet hjem de sidste mange år. Ikke? Altså, der skal der i hvert fald... Ja, der kommer mange penge på bordet. Ja, lige præcis. Ikke? Så. Og igen, jeg synes jo, det er farligt kun at køre streaming tjeneste. Altså, jeg synes jo, man er næsten nødt til at være på noget tv også. Altså det er WWE jo så også med SmackDown, men alligevel ikke. Altså, et eller andet sted håber jeg, at ikke det hele kommer over på en streaming tjeneste. Så skal det jo bare være WWE Network i sig selv, men altså, det dur jo heller ikke. Ja, det bliver helt underligt, man skal til at rode rundt i Netflix og finde alle de der gode ting igen, men det er jo den... Ja, men det er jo heller ikke sikkert, at vi lige kommer til at kan gøre det i starten jo. Nej, absolut ikke, men Kim, nu er vi egentlig gået fuldstændig ud af en anden tangent, og det synes jeg egentlig, lad os holde her. Lad os blive ved lidt endnu, fordi kunne UFC være det næste skridt, der ryger over på Netflix? Altså, det vil undre mig egentlig, at de ikke er det, fordi de er jo princip i samme størrelseorden som WWE er, sådan ren indtægtsmæssigt, så altså, de burde vel også kunne gøre det. Og igen, det er lidt underligt, at UFC stadigvæk kører pay-per-views, hvor WWE ligesom er kommet videre. Så igen, der viser WWE også bare, at de er så langt foran, ikke? Altså, de fik også WWE-netværk før, og alt muligt andet fik sådan nogle ting der, ikke? Altså, de er bare skide gode til sådan noget der. Man bare det er godt ting, altså, man må bare tage hatten af for dem, det er, at de har fulgt udviklingen i en hidtil uset grad, og har været med lige fra start. Ja, og det samme, jeg har hørt også med deres kameraer, og deres udstyr i det hele taget, det er, du ved, det er sådan noget, de alle sammen
går og drømmer om i de andre, hvad skal man sige, tv-studier. Altså, der er ikke nogen, der har noget, der er bedre end WWE's, simpelthen. Altså, de har bare top of the line og nyt hele tiden. Altså, der bliver bare hurtigt investeret i det, de skal bruge. Ja, ja, det kan man også godt se. Det er der ikke nogen tvivl om. Og nu vi snakker om det, så synes jeg, det egentlig var et fedt shot med en drone, hvor Logan Paul står på toprebet og ved at hoppe ud. Hvor den lige kører rundt om ham. Det synes jeg, det er så meget, det er sgu meget fedt. Og hvor han lige drak en prime også, ikke? Ja, det var sjovt nok igen. Ja, men det er da et geniale reklamespot et eller andet sted, ikke? Altså, det jo, jo, lad os gemme den. Kim, nu er der gået næsten 20 minutter. Lad os komme i gang med analysen. 5 kampe. Lad os bringe direkte ud i den. Første kamp, Women's Championship match mellem Liv Morgan og den nuværende champ, Becky Lynch. Kim, var det en god kamp, og hvad var det, vi så? Hvad for en historie forsøgte I at fortælle med den her kamp? Om det er en god kamp, der vil jeg sige nej. Det synes jeg ikke. Jeg vil så også sige, jamen, altså, de laver jo ikke nogle fejl som sådan, men jeg synes bare igen, jeg synes bare ikke lidt Morgan, det hun laver, det ser farligt ud. Jeg synes, det er noget, jeg siger, det er tøse wrestling, ikke? Det er jo selvfølgelig også kvinder, det er ikke så meget sådan lige på det punkt, jeg mener det. Men jeg synes bare, det virker meget koordineret, meget, det hele er planlagt, og der er sådan lidt meget, jeg synes det her med, hvor så løber man i ræb, så løber man lidt vildt rundt, og så kan man se, at de står lige klar til at tage imod det næste move, og jeg synes bare, det bliver hurtigt trættende at se. Det er jo til gengæld også, synes jeg, den eneste kamp, hvor de sådan var, ja, på det niveau. Jeg vil sige, Becky Lynch synes jeg er rigtig god, og det er i hvert fald også hende, der styrer hele lortet, var jeg lige ved at sige. Jeg synes bare ikke lidt mor. Jeg forstår ikke, at hun simpelthen kan være i det. Jeg synes ikke, hun er god nok. Nej, men Kim, hvis det jeg lader mærke til for det første, så synes jeg, det er jo meget fint, at Becky Lynch kommer ind i klædt ud som en mand. Altså med det der nærmeste jakkesæt på. Og jeg synes egentlig på en eller anden måde, at det er jo en meget fin skjult hentydning til nogle ting, ikke? Hvis det har været meningen. Ikke i forhold til de kønsmønstre, der er dernede, og det der med, at kvinderne ikke må vise hud. Så kan jeg faktisk godt lide det, der ligger i det statement, hun kommer med. Kæmpe cadeau til Becky Lynch. Altså, jeg fik endnu mere respekt for hende. Jeg ved ikke, om det er tænkt sådan, men hvis det er tænkt sådan, så er det altså damn genialt. Det tror jeg, det er. Ja, det synes jeg er godt tænkt af hende. Hun stadigvæk kunne sige, hvis der er nogen, der bliver sur over det. Det var ikke med vilje, det var ikke det. Det tror jeg, hun er sikkert der. Hun virker også som en ret intelligent wrestler. Ja. Det andet, der var mine tanker i den her kamp, det er, som du også selv er inde på, der er ikke nogen tvivl om, at vi to i hvert fald, om nogen, synes, at Liv Morgan, hun leverer ikke på det niveau, hun skal. Det kan undre mig. Hun er i den her championship-kamp. Det er hun kun, som jeg ser, den her kamp. Becky Lynch, hun var en transitions-champion igen. Hun har holdt bæltet lidt. Det virker som om, hun er ved at blive kørt lidt ud til siden af hende, der kommer ind, når problemerne skal løses, fordi hun er jo sikkerheden selv i ringen. Hun leverer rigtig fint. Hun laver nogle gode ting. Hendes double dropkick, hun laver, eller til at starte med, ikke? Altså, hun får lavet nogle gode ting, men Becky Lynch kommer også til at se middelmådig ud i ringen, fordi hun er i ringen med Liv Morgan. Liv Morgan trækker den wrestler, hun har inde i ringen, ned. Altså, jeg vil sige, at jeg synes, at Liv Morgan er blevet bedre, efter hun er kommet tilbage fra sin skadesperiode. Så det ser det mindst ud til, at hun har forsøgt at blive bedre. Og det synes jeg også, hun er blevet. Men jeg synes bare, der er ligesom nogle ting, hvor det falder tilbage i det samme gamle mønster. Igen det her med at græde efter et near fall næsten hver gang. Ikke? Altså, jeg kan simpelthen ikke snuppe det. Altså, jeg er lige ved at... Altså, jeg tror, jeg havde 2 fra fjernbetjenerne i hånden, og havde lyst til at slukke fjernsynet første gang, hun gjorde det. Jeg kan simpelthen ikke snuppe det. Jeg synes bare ikke, hun er på det niveau, som så mange andre kvinder er i WWE især. Selv NXT, synes jeg ikke engang, hun er på niveau med de fleste. Altså, i Danmark vil hun være fin. Der vil ikke være noget at sætte en finger på. Der vil hun være i Skandinavien, for den sags skyld, ikke? Og måske det meste af Europa vil hun stadigvæk være på måske den øverste del. Men altså ikke der, hvor vi i eller NXT, der hun altså ikke op der, hvor... Jeg forstår slet ikke, de laver en til champ. Det kan de godt bare være ærlige at sige. Nej, men og en anden ting, der også undrer mig i den her kamp, det er WWE's behov for at sende et tweet ud, mener jeg det var, omkring på X, omkring det der med, husk nu lige på,
at der er den her historie med Dominic Mysterio og Liv Morgan med, at han har kommenteret, at han vil gøre alt for, at Liv Morgan ikke får Mami's bælte, fordi Liv Morgan var hende, der skadede Rhea Ripley. Og jeg tænker bare, hvis du har en stærk nok storyline, så er du da ikke behov for at sende sådan en besked ud, for lige at huske nu lige, det er den her historie, vi gerne vil fortælle. Det viser da også noget om svagheden ved den historie, de ønsker at fortælle. Ja, men jeg tror mere, det er bare lige for at genopleve den, ikke? Altså, jeg synes jo, det virkede fint, da man så Mysterio komme ind, ikke? Altså, så blev han jo buet med det samme kamera, der var på ham. Så altså, folk var jo godt klar over, hvem, men ja, altså, jeg kan ikke sige det, om det har været nødvendigt at skulle skrive det for ligesom at minde folk på det. Altså, jeg må indrømme, jeg havde tænkt ikke over det, men jeg var egentlig også lige glad for det hele. Ja, ja. Men Kim, hvad synes du så om slutningen på den? Altså, jeg er ret sikker på, at det er jo Liv Morgan, der måske selvfølgelig har bedt Dominik om at komme ind. Det er jo ikke, fordi han vil hjælpe Becky Lynch. Jeg tror da helt sikkert, det var... ja, du ved, man finder ud af, at det var Liv Morgan, han ville hjælpe. Altså, det tror jeg i hvert fald. Men altså, jeg ved sgu ikke slutningen. Jeg synes ikke, det var... Altså, igen kan jeg så nævne Liv Morgan. Kunne ikke engang finde ud af at få fucking stolen ud af ringen efter... Vel, jeg har det sådan, hvor svært kan det være at tage en stol ud af en ring? Den sad fast i ræbet og lå på apron, dengang finishen blev, da hun vinder, ikke? Altså, der kan man så heldigvis, Dominik tænker sig hurtigt og fjerner stolen, ikke? Jo. Ja, og hvis du ikke kan få den ud under den nederste, så smid den der for fanden op over det øverste, altså, den skal jo bare ud. Smid den. Altså, så lader hun den bare ligge lige så tydeligt frem. Altså, allerede der havde allerede taget bælte fra hende, når hun udsagde det. Er du kraftig med god nok til? Det er slut. Der var allerede stor og... Men Kim, altså, det er jo, man må godt tænke sig lidt om, ikke? Altså. Jo, men Kim, jeg kan fornemme, det er sådan lidt været det der med, når vi tidligere også har diskuteret, det er lidt der, problematikken ligger nogle gange på de her. Der er de simpelthen forsjusket i alt det, som de også skal være opmærksom på. Jeg synes, Liv Morgan igen virker som sådan en forkælet tøs, der måske får det lidt, og alle synes, hun er sød og flink, og er lidt sød ved hende, og ikke rigtig siger til hende, hvad hun måske laver, der ikke er godt nok. Og det sker tit for kvinde-wrestler, at man simpelthen ikke kritiserer dem, fordi man vil jo ikke være ond ved dem, og det, de er jo søde og flinke, og jamen, der er jo ikke noget ondt i dem, og sådan noget. Man har bare sådan, jamen, de skal jo også stadigvæk blive bedre, ligesom alle andre. Altså, hvis de ikke får noget kritik, så bliver de jo ikke bedre. Og der synes jeg, ja, altså, jeg synes bare, at Liv Morgan virker som, altså, ja, jeg kender hende jo ikke, men altså, som en forkælet diva, der måske, du ved, bare tænker, jamen, jeg er så god, og jeg er den verdens bedste. Altså, jeg skulle ikke undre mig, hun selv tror det, altså. Det bliver i hvert fald godt at få Mami tilbage, så vi kan få hende i sende hende afsted på en riptide. Ja, det glæder mig allerede. Ja, ja, det er også det. Det skal være det, vi sidder og venter på, Kim. Ja. Det kan være, vi er så heldige til SummerSlam. Men det tror jeg så til gengæld ikke, der er nogen tvivl om, at det kommer til at ske. Nej, det tror jeg, det er man ikke i tvivl om. Jeg tror men vi skal også lige snakke Becky Lynch, fordi så vidt jeg har forstået, at hendes kontrakt jo op her, altså den er slut i den her, er det til den første eller sådan noget? Kan det være det, Kim? Altså, fordi det var en interessant vinkel. Kan det være det, der har gjort, at de piller bælte af hende, fordi kontrakten ikke er på plads, eller hun har sagt, hun ikke vil forlænge? Jamen, så synes jeg bare ikke, de skulle have givet hende det. Nej, fordi det har gjort vist dengang højst sandsynligt, ikke? Altså, ja, altså de kan jo selvfølgelig ikke have, at hun har et bælte, hvis hun ikke har en kontrakt. Det siger sig selv. Det, den chance tager man nok ikke med nogen, selvom man jo nok rimelig meget stoler på, Becky Lynch skal nok gøre, altså går selvfølgelig ind og taber bæltet. Men altså, det tror jeg bare ikke, man tager nogen chance med. Har man ikke en kontrakt, jamen, så har man selvfølgelig heller ikke en titel. Fordi så står man sådan lidt, i hvert fald noget bedre, hvis man skal forhandle. Hvis man står med det. Nej, det må man sige. Ja. Der er jo nogen, der i hvert fald tidligere har troet med at gå med titlen. Ja, lige præcis. Men altså, man kan sige, at de har i hvert fald vist begge noget tillid ved at give hende en titel lige herop til, også selvom det er jo måske ikke lige en, der var planlagt. Men hun fik også en stor WrestleMania-kamp, ikke? Altså, jeg synes jo ikke, fordi de har behandlet hende dårligt på nogen. Og hun er jo mega over, altså også nede i Saudi-Arabien var hun jo også over, ikke? Altså, så... Altså, jeg håber da, altså, jeg er ret sikker. Det kan da godt være, at Becky Lynch lige holder en pause, men jeg er ret sikker på, at hun kommer tilbage. Men det vil da heller ikke være dumt, måske for hende lige at holde en lille pause og se, hvordan landskabet står, og så komme tilbage. Hvor de måske står og mangler en, så har hun også lidt mere drevet money. Få lidt flere penge ud af kontrakten. Ikke? Nogle gange skal man jo også satse lidt på sig selv, og ikke kun forlænge og forlænge og forlænge. Jamen, altså, som du selv siger, blive savnet, ikke? Fordi der er jo nogen, der vil sætte utallige eksempler på, der har haft gavn af lige at komme ud, og så komme tilbage igen. Jamen, altså, jeg kan jo bare igen nævne, bare sådan, også her i Europa, wrestler, ikke? Der er jo, altså,
de fleste wrestlere, tror jeg næsten, sender jo CV'er ud til samtlige promotions nærmest i hele Europa og forsøger at blive booket og blive booket og blive booket. Jeg har altid gjort det. Aldrig. Jeg har aldrig sendt det. Jeg har aldrig nogensinde sendt en eneste CV ud til nogen eller sagt, spørge nogen, om de vil booke mig. For jeg har det sådan, jamen, jeg står meget bedre i forhandlingerne om løn og udgifter og alt det her, når det er dem, der spørger mig. Ja, jamen, og, det er rigtigt. Og det synes jeg bare har virket nu i mange, mange, mange år. Og jeg forsøger at sige til alle mine trainees, lad nu være. Bare lad dem komme til jer, i stedet for I kommer til dem. Fordi hvis I kommer til dem, jamen, I står bare, altså... Ja, jeg står dårligt. Og ligger. Ja. Ja, ja. Men Kim, lad os sige sådan, det var en kamp, som udmærket, det er nok det bedste prædikat, vi kan sætte på den. Ja, og det eneste, man kan huske den for, det er vel titelskiftet, ikke? Altså, jo. Ikke? Altså, der er ikke så meget andet der. Jo, og så lige, at hun skulle skrige, at nu lever de i Liv Morgans era, ikke? Og så må vi se, hvor lang tid det er. Jeg håber, jeg satme ikke, jeg kommer til at leve i det, i hvert fald. Det helt sikkert. Vi kommer i hvert fald ikke til, som hendes yndlingsfrase ellers er, watch me, ikke? Hvis vi kan, hvis vi kan blive fri, så gør vi meget, meget, meget gerne. Jeg tror godt, der kan være lidt nordmand i hende, faktisk. Det kunne da godt, men det kan de jo ikke gøre for. Kim, nu skal vi til endnu en titelkamp. Vi skal jo til den three-way om det Intercontinental Championship mellem Sami Zayn, Bronson Reed og Chad Gable med Otis. Yes. Det var jo en af de bedre kampe på kortet, synes jeg. Jeg synes, den var rigtig god. Den var lige lidt klodset i starten, synes jeg. Ligesom de skulle lige i gang. Men da de så ligesom rammer samarbejdet med hinanden, så synes jeg, at den kørte rigtig, rigtig fint. Jeg var faktisk overrasket over, at den ikke var det længere. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang den var, men altså, den føles som om, den godt kunne have været længere. For jeg synes faktisk, der var rigtig god gang i den. Og Sami Zayn, kan jo sige, var mega meget over en kamp, kunne publikum sagde, han godt lide. Men han kan godt lide at komme ind med den entrance. Det har han gjort et par gange nu. Ja. Men Kim, hvis vi kigger på selve kampen, det at sætte en three-way sammen, og det der er jo det sjove, når WWE laver three-ways, det er meget, meget sjældent, at den nuværende champ taber bæltet. Det sker bare ikke særlig tit, når det er WWE, og det er en three-way. Men det du har lidt tre typer her, Kim. Du har den store powerhouse i form af Bronson Reed, så har du den atletiske type i form af Chad Gable, altså det kan man godt kalde ham. Og så, hvad vil du betegne Sami Zayn som wrestler? Han er en brawler? Nej, jeg kalder ham allround. Okay. Men hvordan fungerer de, og hvad er der vigtigt i sådan et samspil, når du bygger sådan en kamp op for at få den til at fungere? Og altså, hvad lader du mærke til i den her? Altså, hvis jeg skulle lave den her kamp, så er det jo klart, at man skal lige have, hvem der skal vinde, og hvordan skal slutningen være. Og så vil jeg egentlig arbejde med at starte med slutningen, og så arbejde mig tilbage fra den, og så finde ud af, hvordan man sætter det hele sammen. Og så igen, så synes jeg, det er igen en three-way, det er en god three-way, hvis du har en stor gut, en hurtig gut og en en brawler. Altså, så det er tre forskellige stilarter, tre forskellige, helt forskellige wrestler, som ikke er, det er ikke alt for ens, det de laver. Og så hvis de så ligesom kan sætte deres moveset sammen på en eller anden lidt speciel måde, hvor der er to med i stedet for kun én modstander, så synes jeg som regel, så får man det til at køre, fordi det er jo ikke noget ved at se, for eksempel, hvis Sami Zayn bare giver et halua kick over hjørnet, bare på dem begge to, så han render frem og tilbage, eller et eller andet. Altså, der skal være, Gable laver et double German suplex, og Bronson Reed laver et double Samoan drop. Altså, det skal være sådan nogle moves, de skal i hvert fald have lavet sådan nogle, en eller to stykker hver af sådan lidt specielt ting. Ikke? Altså, de kan hoppe lidt vildere ud af ringen, for der er to til at stå og gribe, ikke? I stedet for, hvis det kun var en single kamp. Altså, jeg tror ikke, Bronson Reed, han plejer at hoppe ud af ringen. Ej. Nej, ikke. Altså, der er lige to til at gribe ham. Der er lidt mere sådan på den måde. Så man kan lave lidt andre ting, og man skal bare lige tænke lidt ud af boksen og forsøge at være lidt kreativ. Og jeg synes, de gjorde det rigtig godt. Jeg kunne godt lide kampen. Jeg synes, det var fint. Men Kim, noget af det, jeg synes, der var en fed segment i den her kamp, det var den, da de lavede en double ankle lock. Ja, den var også fint. Det var også det igen, og sådan en, den kan du også kun lave. Fordi, jeg synes også, den var fed, hvor Bronson Reed misser en moonsault, og lægger sig, da han så lander, så laver Chad Gable så en moonsault for det modsatte, eller ikke modsatte, for det samme side, men ind i ringen på Bronson Reed, der hvor han lander, det synes jeg også var godt lavet. Den havde jeg ikke lige, tror jeg ikke, jeg har set før. Altså, den synes jeg også var fed. Der var nogle fede ting. Der var rigtig mange gode ting, og så er det jo rigtig interessant, fordi jeg tror, der er mange, der har sidder med den der
fornemmelse af, hvornår piller Chad Gable bæltet af Sami Zayn? Altså, jeg er ikke sikker på det, må jeg indrømme. Jeg tror godt, han kan gøre det, men jeg er ikke sikker på, at han gør det. Nej, det jeg tror, Kim, og den her, det som den her kamp, man kan tage med fra, det er i hvert fald to ting. Et, Sami Zayn, han kommer til at i hvert fald have bæltet nok frem til SummerSlam, tror jeg. Måske også længere, tror jeg. Ja, to. Jamen, det kommer nok også an på, hvordan kan han holde dampen over. Det tror jeg, de kommer til at vurdere her. Og så to, vi får i hvert fald en feud mellem Otis og Chad Gable nu. Ja, den var der vel heller ikke nogen tvivl om, den vil komme. Og det er også den, jeg ligesom ikke rigtig kan finde ud af, hvor passer Chad Gable og Sami Zayn ind i den feud. Ikke? Fordi Sami Zayn har jo også forsøgt at, du ved, ligesom at, var det ikke på, var det på Raw, hvor han ligesom, hvor Otis jo koster Sami Zayn en kamp mod Chad Gable, ikke? Hvor de ligesom også snakker, og han siger undskyld, og Sami Zayn siger, kom nu, jeg ved, du kan bedre end det, og bla bla bla, ikke? Så de har jo forsøgt at blande dem lidt sammen, men jeg kan ikke lige helt se, hvor meget der vil lidt det kommer til at, og, fordi der er jo også de to andre for det der Academy, ikke? Altså, Tozawa og Maxine Dupri. Ja, altså, jeg ved ikke, hvor stor indflydelse de får, men der skal vel også gøres et eller andet med dem jo, ikke? Altså, jo, jo. Det er jo ikke bare ingenting. Nej, det går ikke. Ikke i hvert fald. Men Kim, det man kan sige, den måde, den sluttede på, og det var egentlig en meget god sekvens, den kunne jeg faktisk godt lide, den der med, som i scenen er mere eller mindre hakket til plukfisk. Altså, han har fået en god godyle bang. Chad Gable siger, Otis, det er derfor, du er med herinde. Det er nu, du skal squash ham. Så går jeg ind og vinder kampen. Ja, og det siger han jo i starten. Det siger han jo i starten, inden kampen starter. Ja. Nu skal du være klar, når jeg siger det, ikke? Så det er ligesom... Man det er lagt ind, op. Man ved godt, kampen ikke ender, før der ligesom er sket et eller andet. Ja, der kommer det der øjeblik. Jeg synes, det var et rigtig godt segment. Helt, helt klassisk wrestling. Hov, han dukker sig lige, og så rammer han ham. Ja, det var, jeg så den der Otis clothesline på Gable uden, i langsom gengivs. Den kommer eddermame hurtigt i hans arm, der han siger bare, wow! Ja, den er god. Han holdt ikke igen, det kan godt være, der var et eller andet lige ting, skal han sige. Ja, den var god. Han har de der små dinosaurusarme, den kære. Ja. Jamen, det er også sådan en, altså du har ikke lyst til at løbe, han løber ind i dig, vel? Nej, det tror jeg sgu heller ikke, det tror jeg heller ikke. Men jeg tror faktisk, med den måde og den spænding, der bliver bygget op, Kim, så er det faktisk lidt en af de der små, det er ikke sådan en, der kommer til at lave paladsrevolutioner og skrive, blive mega lang, men det er sådan en god lille feud, jeg faktisk glæder mig lidt til at se, hvad de kan få ud af den med de to. Ja, jamen, altså, den kan sagtens risikere at blive god. Altså, igen, Otis har også været rigtig god amatørbryder, ikke? Og det har Chad Gable jo også, ikke? Så, altså, jeg tror, hvis de lader dem køre, altså går lidt amok eller få frie hænder, så kan de, altså, de kan sagtens lave en ret fed. Og jeg synes, Otis er skide underholdende. Det skal så også siges, ikke? Altså, ham kan jeg altså godt lide. Altså, ikke fordi jeg synes, han skal være, du ved, world champion eller noget, men han kan i hvert fald være underholdende. Og jeg synes også, publikum, ja, selv om man må hive eller face, de har altid været interesseret lidt i de sjove ting, han nu laver, de lidt spøjse ting, han kan finde på og sådan noget. Ikke? Og ja, jeg synes bare, han er... Ja, jamen, han er uden tvivl. Altså, han er en lille diamant, synes jeg, en lille uslippet diamant. Ja, han er sådan, at man godt kan smide ind i nogle ting, tror jeg, hvor man bare tænker, det kan aldrig blive godt, og så kan han lave et eller andet åndssvagt, og så tænker man alligevel, jo, det bliver sgu egentlig meget godt. Ja, altså, man kan jo tage det, huske dengang med Andy Rose, ikke? Da det dukkede op. Det var også skide godt lavet, ikke? Ja, men det var skide hyggeligt. Han er sådan lidt en joker på det der, men meget fint lavet med Sami Zayn med Haluva Kick og Pinner Bronson Reed. Det var også det, vi havde forudsagt, der ville ske. Ja. I det. Så det var alt i alt faktisk en af de bedre kampe på kortet. Altså selve spændingen i kampen var der jo ikke, fordi der var der jo ingen tvivl om. Men kampen var god, synes jeg. Ja. Ja. Så skal vi til, Kim, det var fint punktum. Så skal vi til finalen i Queen of the Ring mellem Nia Jax og Lyra Valkyria. Ja, det er jeg ikke vildt med at sige det navn, må jeg indrømme. Det går jeg kluder op i det, hver gang jeg skal sige det. Nej, men jeg skal nok sige det så. Så kan du bare kalde hende Lyra. Jeg kalder hende bare Kim... en kraven. Kan man ikke sige det? Nej, det må man nok ikke sige. Nej. Var det ikke Kim... en kraven, du skulle forestille at være? Eller jeg ved det ikke. Et eller andet. Jo, sikkert Odins krave og... Hun var sådan lidt viking-agtig inspireret. Kim, hvad var det for en omgang? Altså, kan du forklare mig? Jeg kunne godt lide finishen. Ja. Den synes jeg var ganske godt fundet på, og hun blev i hvert fald også squashed. Ja. Den kunne jeg godt lide.
Og så vil jeg sige, at jeg har ikke set nogen kamp med hende der Valkyria i før. Ikke hele kampe. Og nu ved jeg, var det dig, der sagde det, dengang vi lavede det prediction, at de synes hun var meget middelmådig og ikke rigtig var noget. Ja. Jeg vil sige, at jeg synes, den måde, hun bevæger sig, hvis jeg kigger på, hvordan hun bevæger sig, ja, så kan jeg godt se, hvorfor de kan lide hende. Hun bevæger sig rigtigt. Hun har, jeg synes også, hvis du bare ser kvinder nogle gange hoppe op i ringen, der har de nogle gange næsten lidt svært at se det ud som om for mig, ja, med at hoppe ordentligt op. Jeg synes, at hun hopper bare op. Det ligner meget sådan en mandebevægelse. Jeg kan godt lide den måde, hun bevæger sig på. Så, okay, så jeg synes faktisk, hun gjorde det ganske glimrende. Ja, Kim, der er en ting, jeg ikke forstår. Jeg forstår ikke, at hvis det er en, man gerne vil give et push, så bliver du nødt til at forklare mig, hvad det er, jeg helt har misforstået eller ikke ser her. Hvis der er en, man gerne vil give et push, men så pusher hende helt frem til finalen, for så mere eller mindre at blive squashed af Nia Jax. Altså, jeg synes, historien, de kører i kampen, giver god nok mening. Og jeg som synes farve? Ikke, nej, men ikke den, men altså selve historien er i kampen med, at Nia Jax er den store. Jeg synes faktisk, hun gjorde det altså, ganske glimrende. Jeg synes ikke, det var en dårlig kamp. Jeg synes ikke, altså igen, det synes jeg ikke, nogen af kampene var sådan super-duper kampe, men altså, jeg vil sige, ganske middel god kamp. Der var ikke noget. Igen, jeg har ikke set hende før, Valkyria, i en ordentlig kamp. Og skal man også lige tænke på, at de her kvinder har de der skidedragter på. Jeg tænker, de er ret varme at have på dernede. Ja. Nu ved jeg godt, nej, jeg altid har de der dragter på nærmest, ikke? Men ja. Jeg tror faktisk godt, at nogle af de der kvinde-wrestler kan få lidt, hvad skal man sige, det kan være lidt hårdere for dem at wrestle dem, end man måske lige regner med, fordi altså, der er kropsvarme, altså bare lukket inde. Jeg ved ikke, hvad de har lavet af, men det kunne jeg da forestille mig, at det godt kunne være lidt hårdt, faktisk, i forhold til, hvad man er vant til, fordi man er vant til nærmest ikke at have noget tøj på, nu er det lige pludselig. Ja, jamen, det er jo det. Altså, det kan det godt gøre lidt en forskel, kunne jeg forestille mig, også igen, de bliver med at sige, hvor varmt der var dernede, ikke? Så jeg ved ikke, om det ikke er noget, men altså, jeg synes ikke, det var en dårlig kamp. Altså, jeg havde heller ikke forventet at få en femstjernet teknisk vidunder match. Og igen, jeg synes, at en, der lige er blevet rykket op på Raw, og så nå til finalen, når man egentlig så alle de navne, der havde været med i turneringen, så synes jeg egentlig, at det er et hæderligt resultat. Og der er der mange, der er blevet nummer to i King of the Ring før, og stadigvæk noget rimelig langt. Ja, det er da sikkert også et ganske hæderligt resultat. Jamen, jeg igen, skal bare du også tænke på, hvem der blev nummer to i mændenes turnering. Ikke? Altså, hvis du skal sammenligne med stjernestatus der, ikke? Så virker nummer to der som et ret godt sted at lande. Bare, det er noget andet, Kim. Det er noget andet. Altså, jeg kan ikke se formålet med at skubbe hende frem for så at have en kamp, der var meget, meget middelmåde. Jeg synes ikke, det gør Lyra gavn, den kamp, hun havde mod Nia Jax. Nia Jax gjorde det gavn. Nia Jax så bedre ud end længe set. Men jeg tror, hun kan få et rigtig godt gimmick som queen med hendes skide irriterende stemme, når hun snakker. Hvis hun kører den fuldt ud som queen, ja, nej, ja, hvad fanden de vil kalde hende, det ved jeg ikke. Det tror jeg så godt kan blive ganske underholdende. Men Kim, hvis nu det er, vi kigger på, vi fandt jo ud af, at en af de ting, der er med her, det er jo, at de kan få en titelkamp vinderen. Ligesom i gamle dage. Ligesom i de gode gamle dage. Hvem skal Nia Jax møde, og hvorfor til SummerSlam? Hvis det er som lignende, hvis det er de to champs, der er lige nu, så bliver det Bayley. Ja, tager hun bælte for Bayley. Det er svært ved at sige, tror jeg lige, altså umiddelbart måske, men det kommer lidt an på, at vi gerne vil vide nogle flere af de andre kampe, og hvor mange andre titelskifter måske kommer, fordi igen, så tænker jeg, at Gunther nok bliver champ. Mm-hmm. Ja, men jeg går ikke ud fra, at han skal have en titelkamp. Er det ikke 3 uger før, at jeg er i Tyskland? Eller er det 3 uger? Det kan nej, det er senere på året. Det er først sidste år. Så tænker jeg, hvordan sælger man et Premier League event i Tyskland? Det er nok ikke en dum idé at give Gunther en titelkamp, Kim, tænker jeg. Nej, eller en titel, han kan forsvare. Ikke? Jo, der er flere muligheder der i hvert fald. Ja. Men Kim, det leder mig jo rigtig godt hen til den næste kamp. Det var mændenes finale. King of the Ring. Ja. Günther, der ringgeneral mod The Viper, Randy Orton. Yes. Det var ikke en helt... To store mænd, der arbejdede klogt og fik publikum op at køre, uden at egentlig lave en skid. Ja. Men Kim, prøv lige at fortælle, hvorfor det er, de er så pissedygtige, de to. Og hvad det er, de gjorde, som gør, at publikum, de var helt opslugt her? Jamen, Randy Orton, det er jo simpelthen, fordi han har opbygget den her, kredit igennem mange, mange, mange år efterhånden, ikke? Hvad fanden, jeg ved ikke engang, hvornår. Det er vel 20 år, er det ikke, efterhånden? Ja. Hvad er det,
Altså, det er jo klart, med er det ikke 14 world titles, og hvad ved jeg ellers, han undte, ikke? Igen, ham får de altså svært ved at lige lave til heel, selvom jeg tror egentlig, det er det, han helst gerne vil være, men han er jo blevet en legende, der stadigvæk kan wrestle, og en gang er så sindssygt gammel, at han ikke kan wrestle i mange år endnu, tror jeg. Og han arbejder bare klogt. Altså, der er jo ikke, altså, det største pop kom jo fandme, altså, ud over RKO'sen, så er det et suplex, han lavede på Günther, der ikke engang var særlig godt. Hvor de står og løfter hinanden, så løfter Günther ham lidt, og Randy Orton løfter ham lidt op. Ja, hvor de står og slås om, hvem der kan bare lave et skide simpelt suplex. Og det får et kæmpe pop, da han så suplexer Günther, ikke? Hvor jeg tænker, ja. Så ved man da i hvert fald, at de har gang i publikum. Fordi det plejer det at sige, det er nærmest kun i Sverige, eller sådan et eller andet sted, man kan, eller København, hvor man kan få et pop på sådan noget. Det er så simpelt, ikke? Men Kim, det er jo fordi det her, det var det, man kalder en god old school match. Den her kamp, vil jeg sige, hvis man var AEW-wrestler, så skulle man tage og se den her, så prøve at lave den i AEW, fordi så vil man skille sig så meget ud, at man får meget mere opmærksom på det, og man vil ikke dræbe sig selv. Altså, de kunne godt lære noget af at se den her kamp. Alle wrestlere i hele verden kunne lære meget af at se den her kamp. Jeg siger ikke, at alle kan lave den her kamp, fordi det kræver også, at du er lidt over. Men det her, det er helt sikkert en kamp, hvor man kan bruge udtrykket less is more. Fordi der bliver ikke lavet det helt store, og der er ikke noget af det her, jeg vil lige vil sige, har du lavet wrestling i et år, så burde du kunne lave den her kamp, men det kræver også, at du kan finde ud af at få publikum med i den her kamp, og ja. Det er det svære ved det. Ja, det kunne de her to i den ja. Du skal have to, der har selvtillid og ved, hvordan man arbejder med publikum, og vide, at de har dem til slut også, ikke? Så jeg synes, fed kamp, enkel kamp, men stadigvæk sad jeg og synes, det var god. Du skal jo bare have altså karisma. Ja, du skal være sikker på dig selv også. Det betyder altså også meget, at du tør at gå ind og sige, det er den her kamp, jeg laver, og jeg ved, publikum, jeg skal nok få dem. Det er ikke alle, der kan og tør og vil og alt det her. Det kan jeg godt lide. Ja, men altså, det er svært. Altså, hvis alle kunne gøre det, så havde det jo været nemt, ikke? Men det er et svært job. Det viser netop, Kim, det her, også hvad det er, wrestling kan. For eksempel oppe i Finland, der står Starbuck, han fortæller lige lidt om, du ved, hvad der skal foregå på showet og sådan noget, så siger han til os, lad være med at lave suplexes, jeg gider ikke at se almindelige suplexes. Og så kommer han og viser mig den her Randy Orton og Günther suplex deroppe, og så siger han, ja, der er altså nogen, der kan. Så siger jeg, ja, det må jeg da lige nok. Altså, det der viste de lige nok, det hvordan man egentlig laver, eller hvordan man kan køre suplex op til at være noget specielt også, ikke? Fordi igen, jamen, suplex er bare blevet en suplex, ikke? Alle laver det bare for at lave det. Ja, det er jo det med, som du siger, kunsten er at tage et simpelt move og gøre det til noget crazy, ikke? Jo, alle moves skal betyde noget, du skal ikke bare lave dem for at lave dem. Nej, men du kan også lave suplexen, den der, hvor du løfter den op, og så kører ham over på revet, op i en suplex, og så ned. Mm. Det er også altså en god måde at give den noget slingshot, ekstra på. Slingshot suplex. Ja, den. Altså, Cody forsøger at lave det lidt i Mania. Ja, Cody er bare en lille svag pisser. Men så skal vi jo have det her finish, og det var jo et kæmpe diskussionspunkt, som også gjorde, at Triple H blev nødt til at komme ud efter kamp. Fordi der var ingen tvivl om, Randy begge skuldre var ikke nede. Nej, han bliver lige rykket skæv rundt, eller kommer til at sprætte lidt for meget, eller spjætte lidt for meget med benene, så han kommer til at løfte hans ene skulder op. Var det bevidst eller ikke bevidst? Nej, det var ikke bevidst. Og igen, dommeren tæller til tre, fordi han ved, jeg tror også godt, de ved godt, han kan ikke sige, at den her kamp skal laves om, fordi så dør momentum ligesom på det her pinball, ikke? Så de er nødt til at køre den. Altså, så det er, hvad det er. Men jeg tror egentlig, det kan risikere at være lidt en fordel, fordi nu kan de køre lidt den her, fordi jeg vil da ikke have noget mod at se. Jeg tror også, Triple H faktisk siger, at han vil ikke have noget mod at se en rematch. Vel, nu har de lidt at køre på der, måske, hvis de har lyst i hvert fald. Ja, så, det er jo et spørgsmål om, hvad Randy Orton har lyst til, ikke? Ja, det kan være heldig uheld, ikke? Altså, jeg tænker også, det mindte mig lidt om Becky Lynch og Ronda Rousey til den første, da de havde main event i WrestleMania. Der sker lidt det samme, ikke? Altså, jeg ved sgu ikke lige helt, hvordan... Nej. Hvorfor Günther ikke bare lige presser hans skulder ned, eller hvad fanden der er, der gør, at man, altså, det går jo hurtigt, og ja, altså. Triple H er også meget hurtigt til at samle den op, og være ude og det er jo også klogt. Ja, det er super klogt. Det havde Vince McMahon ikke gjort, lad os sige det så. Han er bare dog sindssygt. Og så har han bare tænkt, fuck ja, det må I sgu selv finde. Altså, jeg synes, Triple H, han gør det eneste, altså det klogeste, han kan ikke gå ud og sige, jamen, det er hvad der sker. Og det er det jo også, det kunne jo også ske i en rigtig kamp. Altså, jeg ved da ikke, hvor mange kamp, man har tabt i brydning, for eksempel ved, at dommeren synes, nu ligger din spæk i din skulder ned, hvor næsten alle i hele hallen kunne se, jamen det gjorde de ikke, eller
Du ved ikke, altså sådan er det jo. Ja, jamen, det er jo det, det er jo det. Men Kim, det bliver i hvert fald spændende at se, i hvad for en retning det går, og så med den her kamp. Den, der er i hvert fald noget spændende i vente, er der ingen tvivl om. Ja, der er nogle titelkampe, der i hvert fald skal til at komme styr på, ikke? Fordi nu ja. Vil man jo også vide, at Damien Priest og Drew Galloway skal mødes i Skotland, ikke? Og der tænker jeg også, kunne også sagtens være titelskift. Men hvis det er dem, Günther går efter, så er der ikke nogen af dem, der bliver champ i ret lang tid, lige meget hvad, hvis han også skal være champ. CM Punk kommer også tilbage, der er snart Money in the Bank også, ikke? Altså den, der er også nogen, der skal have. Så, ja, vi skal have den. Ja, siger CM Punk. Fordi så hvis han bliver skadet, så kan de holde den kørende i lang tid. Det er ikke en dum tanke, for han kunne sagtens få en skade igen, som ikke er sådan helt trækket helt til mania. Ja, lige præcis, så bare går med hans kuffert rundt, ikke? Altså, ja. Så ved man aldrig, hvornår han indløser. Så er han ligesom sikker. Nej, hvis han når bliver frisk. Ja. Altså, så kan han altid tage den lige før mania, så der er en, der kan cash ind der, ikke? Ja. Han får sikkert en fiberspringning på vej op for at hente kufferten. Ja, man kan godt være lidt nervøs i de der lange entrance, der nogle gange er, ikke? Jo. Han kan jo skade og blive rask igen, og så komme til skade på vej ned til ringen. Du kan jo ikke se, at han løber hen og får en fiberspringende kæmpe. Så falder han. Laver en fornyet udgave af Titus O'Neil af Shane McMahon til WrestleMania, hvor han står og danser og vrikker om på foden. Ja, og Vince McMahon, der slår begge lårbasser ind. Og ja, der er mange muligheder. Ja, det er det. Men nok om det, Kim. Spændende kamp, god kamp. Ja, jeg synes, det var god. Jeg synes, det var rigtig god, ja. Jeg synes ikke, det var den bedste, men jeg synes, den var rigtig god, ja. Og jeg synes også, det faktisk lykkedes, det vil jeg også sige. Jeg synes faktisk, det lykkedes at få King of the Ring og Queen of the Ring, for den sags skyld, til at virke lidt interessant igen. Jeg synes, det er mange år siden, der har været sådan, hvad skal man sige. Ja, jeg kan knap ikke huske, hvem fanden der har vundet de sidste 5 år, vel. Altså, det er godt, der lige sker lidt, at det er lidt større navn, der vinder den, synes jeg trods alt. Lige præcis, Kim, fordi det er jo det, der er med til at give det noget kredibilitet, ikke? Det er at give dem til de rigtige folk, og ikke sådan et eller andet som, da de gav den til Selena Vega og Kofi Kingston og sådan noget, ikke? Har Kofi Kingston? Nej, det var den. Nej, Xavier Woods, undskyld. Ja, lige præcis. Ja. Det fungerer jo heller ikke, altså. Nej, det gør det ikke. Det er ikke sådan noget, man går og husker ret tit. Nå, Kim, det jeg prøvede på at sige tidligere for et minut tid siden, det er, it's main event time. Cody Rhodes, Logan Paul, Brass Knuckles eller ikke Brass Knuckles. Fik vi en kamp, der var seværdig? Jeg ved ikke, om det var seværdig. Jeg synes, det var god. Og igen, ikke så meget spænding i den. Jeg tror ikke, der var nogen, der regnede med, at Logan Paul han ville kunne vinde den. Jeg synes, de forsøger at finde på lidt sjove ting her og der, og det lykkedes egentlig fint nok. Det var ikke sådan, at jeg sad og synes, det var dårligt og kedet mig eller noget, men jeg synes igen, mangler lige spænding, når det skal være en main event. Ja, den manglede, spændingsniveauet var der ikke helt. Nej, men så, jeg sad ikke på noget som helst tidspunkt og tænkte, nu kan jeg lukke en på. Nej, man sad ikke med den her. Der var lige, de forsøgte at skabe spænd. Det, jeg synes, der var interessant, Kim, og det move kunne jeg faktisk godt tænke mig, at vi dykkede lidt ned i. Det var, at Cody lavede jo et af de forbudte moves. Ja, en vertebreaker, var det ikke det? Ja, hvorfor tror du, den har været forbudt, og hvad er det, der gør det move bare? Den er bare pisse irriterende at lande i, for at sige det rent ud. Altså, jeg tror, der er stor forskel. Jeg vil sige, nogen kan godt finde ud af at lave den, men man skal også vide, hvordan man tager den. Og det, der skal ikke gå ret meget galt, så lander man altså, kan man sige, ubehageligt. Altså, det kan godt gøre lidt nade. Og jeg kan godt forestille mig, på nogle af de her store gutter, der laver det ikke, den bliver mast helt sammen. Altså, jeg har taget nogle gange, i hvert fald af tidligere WWE-champ, Toby Nerdland. Det var hans finisher, faktisk. Okay. Jeg kan i hvert fald huske en af dem nede i Tyskland, sådan en skidehård ring der. Den kunne man godt mærke. Altså, bare lige... Men altså, ja. Igen, da jeg så lærte, hvordan jeg så skulle reagere på den, ikke, så var det ikke så slemt længere. Jeg vil sige, den, der var MVP i den kamp her, det var ikke nogen af wrestlerne. Det var Michael Cole. Jeg synes faktisk, Michael Cole er levet ufattelig meget op og blevet meget bedre på mikrofon, efter Vince McMahon er smuttet. Ja, jeg synes, Michael Cole er money. Ja, han er blevet rigtig, rigtig god. Før i tiden, synes jeg, hørte faktisk ikke rigtig efter, hvad han sagde. Altså, jeg synes, han spiller med på hans medkommentator, og de virker som om, at de synes, det er godt, og de virker som om, de har en fest, når de sidder og kommenterer. Det gør altså også meget. Også på hele showet, at kommentatoren ikke bare sidder og
og brabler de samme ord ud i alle kampene. Jamen også bare, altså den måde, han interagerer med wrestlerne på i den her kamp, der med Logan Paul, ja, hvor han er ved at gå helt amok på ham. Ja. At, det synes jeg er genialt. Jamen, det er en lille historie inde i historien, kan, ja, man sige, et eller andet sted. Ikke? Altså, det er fint. Så det giver også nogle lag. Det begynder at give nogle ting til Logan Paul. Det begynder at give nogle muligheder for noget. Ja. Der kører et spil mellem ham og Michael Cole. Omkring det der med de der brass knuckles, ikke? Altså, jeg synes, det var... Det, for min, mit vedkommende, synes jeg, han var en af de helt store åbenbaringer til det her show, Michael Cole. Han var virkelig, virkelig dygtig. De gange, han er med til at sælge movesne og den måde, men også bare Corey Graves, altså han bliver også vokser på mig, synes jeg, fra gang til gang. Corey Graves kan være god, men nogle gange kan han altså også bare være lidt smart asset at høre. Ja. Men jeg kan godt lide, når han rent faktisk er ligesom på det her show og lidt sammen med Michael Cole, hvor han siger hans mening. Det behøver ikke at være de onde, han holder med. Det behøver ikke kun at være de gode, han holder med. Hvor han ligesom siger, jamen, det er det, jeg synes, ikke? Og det giver sådan mere... det virker mere naturligt og mere oprigtigt, når de siger ting. Det giver noget autenticitet til hans rolle som kommentator. Ja. Og det er lagene, jeg synes, der er vigtigt her at kigge på. Altså, hvor dygtig er de til at sælge kampen? Michael Cole, han solgte den der kamp til guld. Ja. Altså, og det er det for mig, der gør, at den her kamp bliver god, faktisk. Det er på grund af Michael Coles arbejde også. Og det synes jeg nogle gange, vi glemmer lidt, Kim, faktisk, hvor vigtigt det er, især på det her show, ikke? Hvor vigtigt de to har været. Jo, fordi igen, jeg vil lægge meget mærke til det, hvis det var dårlig kommentering, så lægger jeg rigtig meget med. Altså, som det har jeg også sagt til dig, eller det har jeg sikkert også sagt her på podcasten. I mange år, der slog jeg lyden fra, fordi jeg gad simpelthen ikke at høre det. Jeg er begyndt at høre det med lyd igen, fordi nu synes jeg rent faktisk, de siger noget fornuftigt, og noget, der er vigtigt for kampen. Altså, de er også med til at hjælpe historien ind i kampen. Hvis man ikke lige er fuldt, du ved, sidder klistret foran skærmen, så kan man stadigvæk følge med, fordi de stadigvæk er gode til at fortælle historien, og det synes jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt. Og det er lidt det der, Kim, det er måske en af de ting, jeg lagde for alvor mærke til det her. Okay, Nikolaj, sagde jeg til mig selv, du glemmer virkelig, og husk nu lige, når I skal optage her og nævne Michael Cole, husk nu lige at nævne det, hvor vigtigt han har været på det her show. Ja. Altså, han var hammervigtig. Ja, man er blevet, jamen altså, mange, mange gange bedre, end han var for et års tid siden. Det er som om, som du siger, han har fået frie tøjler nu. Ja, han behøver sikkert sidde og være bange for at dumme sig. Nej. Eller få skidt bagefter, eller hvad man siger, ikke? Præcis, han kører afsted med fuld musik. Og ja, som vi også var lidt inde på, fedt klip med den der drone, der flyver rundt om. Ja, den gjorde det også på gang, altså under, men jeg så lige mærke til den der med Logan Paul, ikke? Han står bare der og venter på, at den lige er kommet rundt. Så, det er god, sådan noget kan jeg godt lide. Altså, selvfølgelig, han gør det hver gang, bliver det jo kedeligt, ikke? Men altså sådan lige en enkelt stik af der, ikke? Hvor man lige tænker, okay, det ser sgu egentlig pisse fedt ud. Også, man kan se hoppet derfra, synes jeg var rigtig fedt, ikke? Fordi man kan igen se, hvordan Logan Paul hopper op, vender sig i luften. Jeg elsker, når nogle folk kan finde ud af at vende sig i luften. Det kræver sindssygt meget. Men Kim, det jeg bare godt kunne tænke mig at se, det er, nu han lavet det to gange i træk, det der Prox Brass, og det er rigtig flot. Jeg kunne bare godt tænke mig nu, at Logan Paul, at vi kan få lov til, nu, jeg vil lige prøve at omformulere mig lidt. Jeg kunne godt tænke mig at se nu, hvad kan Logan Paul i en reel feud over længere tid? Ja. Og den vil jeg gerne se, det skal være med Mr. Yeah. Hvad hedder han? L.A. Knight. Yeah. Hvor de bare giver dem frie tøjler til at svine. Fuldstændig. Det kan blive så godt, og jeg tror, publikum kan synes, det er rigtigt. Og så igen, så kampen måske ikke det vigtigste, men simpelthen bare deres... Kampen er ikke... Den er sekundær, Kim. Ja, lige præcis. Så kan de bare køre deres, hvad skal man sige, signatures moves, men altså virkelig bare give dem frie tøjler i at svine hinanden og gå til hinanden mikrofonen. Det kunne bare være pissegodt. Også fordi du vil få den klassiske matchup. Du vil få brawleren i LA Knight old school, så det drypper ned ad væggene. Og så vil du få the newcomer, der kan alle de der fancy moves. Lige præcis. Altså, det er to helt for vidt forskellige wrestlere, men hvis de kunne finde ud af at arbejde sammen, så kunne det jo blive, det kunne blive money. Altså, det kunne blive rigtig godt, tror jeg. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at se det i hvert fald. Men Kim, det er da en af dem, vi booker til SummerSlam. Meget gerne i hvert fald. Det er da det, vi siger. Det er der, hvor at... Vi skal nok lige nævne, i 2026 nævnte de også, at SummerSlam bliver en to-nats. Ja. Eller to-dags, hvad man kalder den.
Det er da også noget nyt. Og jeg ved ikke lige, hvorfor det skal blive i... ja, selvfølgelig er det altid med penge. Men jeg ved ikke, hvorfor de venter helt til 2026. Hvorfor det ikke bliver næste år. Men, kunne man forestille sig, at der var nogle arabiske dollars, der kunne komme i spil der? Jamen, jeg ved det sgu ikke, fordi man kan sige, at de har jo ikke noget med 2026 og SummerSlam at gøre, men så jeg er mere nervøs for, om de så kunne finde på at flytte WrestleMania det år til Saudi-Arabien. Så er de nødt til at have noget til USA en to dages også, eller sådan noget andet. Men det håber jeg ikke. Det blev jeg lidt nervøs for, nemlig. Jeg synes WrestleMania, den skal blive i, hvad skal man sige, Nordamerika, eller... Den hører kun til et sted, fordi det er så stor. Men hvis SummerSlam bliver en to dage, så var det jo ikke længe før, jeg tror også, Rumpen bliver det. Ja, du så får... men Kim, det kunne også være meget godt, fordi så kunne du måske give Rumpen noget mere plads. Altså, hvis det stod til mig, når det laver de her to dage, så vil jeg jo faktisk vende den om, og så vil jeg køre kvindeshow den ene dag, og mandeshow den anden. Og det vil jeg faktisk gøre på alle to dage shows, for ligesom at give kvinderne... Når ordentligt shine. Ja, det synes jeg også. Men det kan godt være, at det ikke kan køre rundt, men det synes jeg kunne have været fedt, hvis de prøver for eksempel ved Rumble, fordi der fylder Rumble så meget af selve, hvad skal man sige, kartet, og jeg synes alligevel, kvinderumblen har bare været ganske udmærket. Det var den dag her. Den var næsten bedre end mindes. Ja, så jeg synes, den kunne være fedt, hvis de prøvede det, bare for at se, om det var noget, der kunne give noget. Jamen, absolut. Jeg er altid klar på mere wrestling, Kim. Ja, der er slet ikke noget der. Det jeg tænker, Kim, hvis vi lige går tilbage lige og tager nogle momenter i den her kamp. En af de ting, jeg også synes var meget sjovt, det var, da Logan Paul lavede Crossroads. Ja, den fik han næsten noget større nearfall på ifølge publikum end hans egentlige finisher. Ja. Der var ikke nogen, der troede, han vandt der, men da han lavede Crossroads, der begyndte de sådan at sige 1-2, ligesom de tænkte, kommer den. Ja, lige præcis. Så det lå jeg nemlig at mærke til. Der var lige lidt forskel der. Men ja, det er altid godt heel move at stjæle facens finisher, ikke? Og sige, den kan jeg sgu lave, ikke? Ja, den kan jeg lave bedre end dig. Watch ja, lige præcis. Men Kim, jeg sidder stadigvæk tilbage. Vi ved jo godt, det er saudiarabiske dollars, der har bestilt den her kamp. Det er der ikke nogen tvivl om. Ja, de er glade for Logan Paul, åbenbart. Ja, men Kim, og det var en god kamp, det er vi også enige om. Det næste, jeg ser som problem... Jeg synes ikke rigtigt, jeg ser nogen udvikling i Cody. Det synes jeg ikke, han behøver. Han er der, hvor han skal være. Det er jeg ikke enig med dig. Jeg vil godt snart have, at der sker noget. Jeg synes, hans karakter skal udvikle sig. Jeg synes, den er for simpel. Altså, jeg kunne godt tænke mig at se de første skridt i retning af et eller andet. Altså, det er jo bare en god kamp. Der er ingen tvivl om, der er ikke nogen, der er i tvivl om, at Cody kan have en god kamp. Men kan Cody have en god feud efter Roman? Eller skal Roman komme tilbage og redde ham? Men jeg ved ikke, om man kan sige, at han redder ham, fordi det kører jo fint for Cody. Altså, det er jo ikke sådan, han har brug for at blive reddet, som det er lige nu. Men det er jo klart, at han kan jo ikke kun blive ved med at have, hvad skal man sige, kampe. Han er jo nødt til at have en feud på et tidspunkt. Det giver det ret i, men jeg synes ikke lige nu, der synes jeg ikke, det er sådan, det trænger sig på. Okay, interessant. Jamen Kim, altså, hvis vi lige skal... Jeg synes, vi har været godt rundt i den her kamp. Jeg synes, der har været vi har været inde på de mest vigtige momenter. Det vi lige skal have styr på her til sidst, det er, Kim, hvad synes du om King and Queen of the Ring? Jeg synes, det var godkendt, og ikke mere. Ja, godkendt middelmådet. Ja, middelmådet, det lyder måske sådan lidt negativt. Jeg vil sige... hvad siger man, godkendt med en pil opad, eller du ved sådan, altså det er jo, jeg følte ikke, det var dårligt, men det var heller ikke sådan, jeg sidder og, i morgen og vil se det en gang mere, eller hvad skal man sige, vel? Altså for mit vedkommende, der lå den sådan her, den lå lige i middel, ikke? Altså det var ikke... Ja, jeg synes så mere, at den kørte lige ud, men der var lige, du ved, en gang, den var lige op over, men altså ikke, rigtigt, ikke mere end det, vel? Ikke mere end det. Nej, det er ikke mere, Og jamen Kim, det gør jo ikke andet end for, at jeg vil sige tak, fordi du endnu en gang tog dig tid til at lave den her fantastiske analyse sammen med mig til vores seere derude. Og det kommer vi også lige med en lille opfordring her. Vi har fået et nyt logo. I må gerne lige gå ind og smide en kommentar. Fortæl os, hvad I synes om det. Er det fedt, eller er det ikke fedt? Og, jeg synes, det er det pæneste logo, jeg nærmest nogensinde har set til en podcast. Jeg kunne ikke sige det bedre selv.
Og med de ord, Kim, så er der ikke andet end at sige til alle jer, der sidder derude og lytter med og ser os på YouTube. Husk nu, wrestling skal ses live.